Jørgens Park slået godt ind der, så er målet, og det er Eholm, der får en egne fans. Gør det til 1-0 for Sønderjyske. Han lå godt derude fra Marcel Rømer. Ja, det lå godt, og han hanker flot, Anders Eholm. Kommer svævende ind og timer det der hovedstød fuldstændig perfekt. Og det er bare det, vi har snakket om, også i optakt. Defensivt går bunden simpelthen ud. Fordi der er faktisk to, både Kees Løjks og Anders Eholm, som kan slå plader og kroner om, hvem der skal hætte den ind. Og det gør han godt. Den rutinerede midterforsvar. Mohammed kommer over. Henlæg på for Frederik Bager. Jeg prøver at komme helt over bagest. Wow, han laver selvmål, Grego! Au, au. Det virker helt unødvendigt, at det er det der skal ske. Ikke desto mindre. 1-1 mellem Helsingør og Sønderjyske på et selvmål af Christian Jakobsen. Det tror jeg aldrig, jeg har set før det der. Fordi det ser ud som om, at det, hans plan er at lægge den tilbage til Milic. Har masser af tid i verden, og den der skal han jo bare lægge ud til Jørgens Park. Han har 2-3 meter hen til Helsingør-spilleren. Ja, og ligegyldigt hvad, men han må aldrig nogensinde lægge den der bold tilbage til ham jo. Og der skal han arbejde igen, Brun, fordi der er indlæg og mål. Og skaden gjorde god af Christian Jakobsen. Så han scorede begge ender, Christian Jakobsen. Cirka en halv time, og Sønderjyske igen i front. Og det er et godt indlæg, som er svært at forholde sig til for Helsingør defensiven. Sejler hele vejen over. Ja, se, bare 7 mål er han oppe på Christian Jakobsen. Det er oppe i den her ende. Han er bedst. Ja, der ser han til gengæld ikke så godt ud. Mikkel kommer helt skævt ud, og igen ser man effekten af at have flere angriber i feltet. Her flotter han af. Jakob Kehle dænder med 2-1 til Sønderjyske. En hårdt tiltrængt sejr, som de får, og tager altså, som nævnt, tre vigtige point og kan springe lidt op ad i tabellen.